Jeg vil gerne vise dig et smart køkkenredskab. Jeg har altid ment, at gode skarpe knive var køkkenets et og alt, og det mener jeg stadig, men den her tyske grøntsagssnitter kan altså noget, som selv den bedste kniv ikke kan. Og endda både nemt og hurtigt, og uden motor. Se en gang her. Her har vi selve maskinen. En skål med et todelt låg, der kan dreje rundt, og nedenunder sidder bladene, der skal skære grøntsagerne. Der medfølger forskellige blade, som opbevares i de her holdere. Til at holde fast i de tynde grøntsager eller ender af grøntsager findes der sådan en smart holder her. Grøntsagerne snittes af de knive, der sidder fast her. Når man skal skifte mellem forskellige typer af snit, er det let at tage knivene ud. De nye knive tages fra holderen og klikkes let på plads. Der findes de her 3 typer blade. Bølgeskæret, det lige skær, strimmelskæret og så en blindplade til de pladser, der ikke bruges. Princippet i maskinen er meget simpelt. Man holder fast i grøntsagen, drejer den rundt, mens man presser lidt ned mod knivene. Efterhånden samler der sig de fineste grøntsagsskiver i skålen. Her vil vi skære en gulerod i bølgeskiver. Vi skal bruge 2 blindplader og et bølgeskær. Dem klikker vi lige på plads. Så får guleroden en tur i karrusellen. Og vi ender med de fineste bølgeskiver. Vi får dem at se lidt tættere på om lidt. Skal vi skære strimler, kan vi lade den ene blindplade sidde. Den anden og bølgeskæret skifter vi ud med et strimmelskær og et ligeskær. Så får rodfrugten først skåret sliser vinkelret på, hvorefter de smalle stykker bliver skåret af det lige skær. Vi kører en tur. De fineste strimler. Den vandrette kniv findes i 2 varianter, så man kan lave strimlerne både tykke og tynde. Med bølgestrimlerne begynder det at blive sjovt. Vi fjerner det lige skær og flytter blindpladen. I holderen finder vi et bølgeskær. Det er kombinationen af det og af strimmelskæret, vi skal se i aktion nu. Sådan, de fineste bølgestrimler. Man skal lige vride sin hjerne lidt for at regne ud, hvordan det kan lade sig gøre. Efter bølgestrimlerne skal vi lave helt almindelige tern.
2 strimmelskær med 90 graders vinkel imellem, efterfulgt af et vandret skær, gør tricket. Sådan. Fine gulerodstern. Skal ternene være lidt mere specielle, kan vi ændre på vinkelen mellem strimmeljernene. Nu er der 130 grader mellem strimmeljernene. Og ternene har fået en lidt anden facon. Nu kommer den, jeg har glædet mig allermest til, gitterskiven. Jeg vil lave nogle lækre kartoffelskiver, som jeg kan putte i ovnen. Den laves med 2 bølgeskær med 90 grader imellem. Man kan også lave den med 130 grader, så får man et lidt skævt gitter i stedet for. Så kører vi. Okay, det ser godt ud. Super flotte gitterskiver. Inden vi begynder at lave kartoffelgitterchips, så lad os lige se, hvad vi har fået lavet indtil videre. Det sidste vi lavede var vores kartoffelgitterskiver. Så var det gulerødder i harlekintern og i almindelige tern. Der var pastinak i strimler, og der var gulerødder i bølgede skiver. Der var pastinak i meget flotte bølgestrimler, og til sidst dem vi lavede allerførst, nemlig gulerodsskiverne. For at lave nogle lækre kartoffelgitterbølgechips, skal vi have lavet en masse kartoffelgitterbølgeskiver. Dem skynder vi os lige at lave. Så tager vi skiverne og krydrer dem med olie og krydderier. Vi bruger basilikum, paprika, grillkrydderi og salt. Til sidst smider vi dem på en plade med bagepapir. Det gør ikke noget, de overlapper lidt. Gitterformen gør, at de alle sammen kan få luft. Det vil sige, at de kan få varme og komme af med damp. Pladen kommes i en 220 grader varm ovn og står der i cirka 20 minutter, eller til skiverne begynder at få lidt farve. Efter de 20 minutter er de blevet så lækre her.